Goddag og velkommen til en... Ikke en unboxing. En noget nyt. Jeg har tænkt mig at lave noget test. Jeg sådan, tester forskellige ting, som slik, skråstreg, mad og drikkelse. Så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at prøve. Og vi starter med at smage en muffin duo. Det kan godt være, at staver det forkert. Energidrik. Energidrink fra et eller andet sted. Men hvad også? Jeg kan godt lide den normale energidrik, som der laves. Normale energidrik. Den normale Mountain Dew, som smager rigtig godt. Lad os prøve at åbne. Okay, det dufter faktisk meget som det. Hvad ser du farve der? Det har en meget flot farve faktisk. Men lad os prøve at smage. Det smager meget, meget af Mountain Dew. Og så lidt, hvad er det her smag? Jeg ved det for mig. Men den er faktisk også lidt mindre end normalt, f.eks. Monster. Den er faktisk lidt mindre end Monster, der er så høj her. Men der er også en butik inde på strøget, hvor de sælger de vildeste energidrik. Prøv at gå derind. Det er det vildeste. Der er så mange monster. Der er sådan 10 forskellige monster, og der er flere forskellige dem her. Det er helt vildt. Det er måske lidt dyrt, men... Jeg gav 23 på den her. Det er sådan halvdyr, synes jeg, men meget sjovt at prøve. Der kommer flere af dem her. Jeg har bestilt nogle sjove ting, som vi muligvis får at se i de løbende dage. Men det var hyggeligt. Kan jeg have det godt?